Hvor er det spændende. Nu er jeg godt nok meget tæt på den. Hey. Kom, lille grisling. Kom, lille grisling. Ja, spis du alt, hvad du kan. Dejligt. Tør du ikke komme herind? Kom. Kom, lille grisling. Kom, lille ven. Ja, det er spændende. Kom da. Nej, hvor er du dygtig. Hva? Du er sørme dygtig. Og ikke spor bange for mig. Jeg kan jo ikke komme tættere på nu. Hej, min lille grisling. Og nu kan vi også snakke sammen. Ja, det er hyggeligt. Det er lige godt fantastisk. Jeg kan stå 1,5 meter fra den. Nu er den slet ikke bange mere. Eller jeg synes nu, den er meget lille. Så jeg ved ikke, om det er en, jeg har haft her før. Kan du spise lidt mere, din lille skiderik? Væk var jeg. Ja, den der tror jeg så heller ikke, jeg har set før. Og det er tidligt. Det plejer jo først være, når der er skumring. Men hyggeligt, det er det nu. Så kommer forældrene nok senere. Nu kunne den godt lige vende hovedet heroppe af. Og det gjorde den så. Ja, jeg bliver sandelig gået til vaflerne. Det er en sød lille grisling, og det er vel nok spændende at følge dem. Ja, den er jo dygtig, selvom den er lille. Den kan finde ud af at vælte den skål med en stor sten i. Og jeg tror såmænd også, den har spist alt kattemaden selv. Så nu må den snart være mæt. Det var bare en dejlig oplevelse igen i aften. Nej, det er kattemaden, vi vil have. Det er den, han knaser.
Hej min grisling. Hej da. Så er den væk.